Kunne du godt tænke dig at få styr på SEO på din website eller din webshop, så er SEO basiskurset noget for dig. Det er en hel dag, hvor vi gennemgår en masse emner omkring det at kunne lave din SEO-optimering rigtigt, og når du kommer hjem fra kurset, så vil du kunne håndtere de her ting selv. Vi starter selvfølgelig kurset med at finde ud af, hvad er SEO for noget, og hvordan fungerer Google. Hvad er det for nogle ting, vi skal gøre, for at Google lægger mærke til vores site? Hvad er det for nogle ting, der skal til, for at du kommer til at ranke? Det handler om, at vi får den grundlæggende forståelse for, hvordan Google fungerer, inden vi går i gang med alle de andre tekniske ting. Det, som vi kommer til at kigge på, det er intern linkbuilding, det er tekster, det er, hvordan du skriver en SEO-tekst, hvordan den skal indeholdes, hvordan den skal bygges op, hvordan du skal formatere den, sådan så Google kan læse din tekst, og du kommer til at ranke på Google. Vi kommer også til at kigge på, hvordan du kan finde de rigtige søgeord. Vi kommer selvfølgelig til at snakke om billeder og video. Billeder har specielt meget at gøre med hastighed på dit website. Det er ekstremt vigtigt, at du gemmer det i det rigtige format, og du kalder billederne de rigtige ting, så du får den optimale præsentation ud af både dine produkter og dit website. Uden billeder, så kan det meget hurtigt gå hen og blive en kedelig affære. Vi kommer selvfølgelig også til at kigge på, hvordan man kan bruge video. Video er også gået hen og blevet en meget stor del af det at lave søgemaskineoptimeringer, det at kunne få Google gjort tilfreds og dukke op i de organiske resultater på Google, altså når folk søger noget, du rent faktisk bliver fundet. Så kommer vi til at kigge på Google Search Console. Hvad skal du gøre grundlæggende, for at Google kan fortælle dig, hvordan det går med dit site? Det er et ganske gratis stykke værktøj, hvis du kender det i forvejen. Så er det i hvert fald noget, som du skal glæde dig til at kigge ind i. Og så kommer vi til at bygge en SEO-strategi, som du kan tage med hjem og arbejde direkte ud fra efter kurset her. Glæder mig rigtig meget til at se dig på kurset. Vi ses. Hej!